Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag er det et maløst for. Haha, er det. I dag spiller vi desværre inde på Monk Prison. Og Benjamin, hvorfor er det Monk Prison? Jeg valgte. Ja, nu vil jeg undersøge på sløret. Benjamin har simpelthen været så og give mig en Infinity 25. Fordi det er nemlig en open prison. Så, ja. Lad os bare gå. Easy. Easy. Ja, det ser jeg herovre ved shoppen. Klasse. Er der nogen? Det er ikke. Bang. Nå. Nå, så se. Og det giver glemt at slå ud til. Det her plejer jeg også en gang at hjælpe. Ja, men i hvert fald, vi er i hvert fald tilbage nu. Eller hvad? Er vi det? Ja. Nå. Du glemte noget dernede. Nå, ja. Ja, det er koldt. Det er det her, vi skulle se. Ja. Iron. Guld. Og så det sidste var kulblocks, eller kul. Ja. Det kan vi ikke bruge til noget, så det smider vi bare der. Ja, okay. Det er mig det her. Bagefter skal du også lige få til PvP. Lad os lige. Er det PvP her nu? Nej, men jeg kan gå op til et sted, hvor der kunne kigge. Hvor du kan bruge PvP? Ej, det. Nå, jeg synes, det bliver lidt en kedelig video. Jeg tror også lige, vi går ind på gris lidt bagefter. Skal vi? Ja, men først nu skal vi altså PvP. Men så skal du heller ikke have et mega fedt sværd eller noget. Uden jeg har sagt. Var du med i gear? Prøv er du klar til at komme over? Så ses vi lige, hvor det er derhenne. Så er vi tilbage igen. Og... stop. Nej, jeg var ikke klar, vel? Du slår mig jo en gang før. Nej. Kom så. Please, tak om. Hvad? Du. Hvordan kan du ikke dø? Jeg får min skill. Ja, men så vender vi lige hurtigt tilbage, når derhen til. Så. Hej alle sammen. Er I enige om, at Benjamin er virkelig en idiot? Vi tager lige den der om igen. Hej alle sammen. Så er vi tilbage, og vi er inde på... Hvad? Gris. Ja. Jeg er maløs for, og han er en lille bitte gråøver gris. Hvad mener du? Det er sgu ikke mig, der gråøver. Jeg er for. Jeg er fin. Har du nogensinde set din pels? Ja, det er mega... Okay, det der er creepy. Hvad i er? Din pels er beskyttet. Dude. Oh my fucking god. Jeg kunne ikke drikke. Oh my fucking god, dude. Se det. Okay. Nej, det er pille om lidt. Ja. Ah, Okay, vi er lige tilbage igen. Seriøst? Det må også være et regn. What shit? Den her. Brand, PA. Pickaxe. Gris pickaxe, den har jeg allerede. Så kommer hvor meget koster gris? Okay, admin, holy shit. Kan man købe admin? 10 stacks, det finder jeg ikke hurtigt. Hvad i alt? Det er klart. Der er en hætte. Eller? Godt du. Kan jeg dræbe en gris? Kan jeg dræbe en gris? Ja, jeg fik en gris! Wow, vi er faktisk gris. Jeg har slagtet en gris. Åh!
Okay, vi ses lige om 5 minutter, fordi så er der nemlig DB. Så vi må også lige ind i DB igen. Hvorfor har jeg har en pil direkte i mit... Vent, hvad? Det der, det er creepy. Det er virkelig creepy. Dude, hvor er du henne? Prøv lige. Jeg er på vej op i en hytte. Kan du ikke lige dø? Det lyder dumt, men... Eller ondt, hører det. Men kan du ikke det? Jeg er død. Okay. Okay, nu lige spørge. Okay, men så ser vi lige om lidt igen. Hvad? Jeg er level 55. Ja, men så ses vi lige ind om 2 sekunder. 5 minutter. Jeg skal... Nå. Det viser sig så simpelthen, at det ikke var DP. Det var lidt irriterende. Der er heldigvis en mod. Please cool et eller andet. Du er rigtig cool. Please, skal du ikke lige fikse det her? Gris. Med gris. Eller hvad? Ja, det er gris. Jeg mangler bukser. Jeg mangler bukser. Hvorfor har jeg så mange? Jeg kan godt lide, at jeg mangler bukser. Jeg mangler ikke alt andet. Det er kun bukser, jeg mangler. Nå, i hvert fald lige om 2 timer. Desværre. Hvorfor siger jeg lige? Der kan jeg simpelthen få min egen server igen. Jeg kalder dem Pro Gamers. I kan lige se her. Pro Gamers. Hvorfor så jeg det stort? Nå. Lad lige fikse det. Nå. Spawn camper. Hvad med at vi lige ordner det? Næsten lidt her. Den kom til på. GG. Det der er godt. Fucking det flæk. GG. Jeg fik ham. Okay. Jeg ved godt, det er lidt unfair, men come on. Vi står selv og spawn gamer. Nej. Det er bare fordi du har fået en gris eller et eller andet. Kriger. Så vi får kurens fingre. I fanden penge. Jeg fik en. Jeg var lige ved at sige op på røven, men det ville bare være virkelig klamt at sige. Så jeg ved ikke, hvorfor jeg var ved at sige det. Ja. Kan vi købe den her? Nej. Hvor mange har vi egentlig? Jeg ved godt, at jeg har fucking godt gear, men... Eller fucking godt kit, men det var jo på en. Okay. Det der kan du bare med. Du kan ikke engang dræbe nogen med det der, kan du? Nej. Du skal ikke nogen af det. Bare fordi du står der. Vi skal bare løbe rundt, og så håber jeg, den får. Jeg har ikke fået en eneste endnu. Var det gris? Ja, nej, det er Speedy. Det gør ikke noget. Hvad? Nu begynder der at komme stacks. Der kommer stacks, og jeg har kun fået måske. Jeg fik kun en. Ej. No. Okay, vi ses lige. Nå, det var altså ikke en særlig god fangst, men det er faktisk meget okay. Det var lidt irriterende, at Batman skulle gå allerede nu, men han skulle i byen. Ja. Men så er der ikke særlig meget andet at sige end vi ses i næste afsnit, og så hej. Hej,